Ja, hej med jer, akvarievenner. Det her Lido, juvel Lido 120, eller sådan noget, tror jeg, det hedder, er... jeg har egentlig bare fået lov at gro til. Der er sådan noget Java mos, stjerneløve, eller hvad søren det hedder. Det gror fuldstændig sindssygt, og har groet i... nærmest i... Jeg ved ikke, man kan se det fra siden af, men det gror altså helt ud inden bag fra bagvæggen af. Og det resulterer så i, at det er blevet en mega station for rejer. Der er simpelthen rejer overalt. Det er hele vejen ned. Der er selvfølgelig også masser af yngel fra ubierne af. Men hvis vi prøver at kigge herover i det her stjerneløv med alle de her rejer, så er de simpelthen overalt, og det begynder sådan nærmest at blive helt blokeret bare med det. Så det er nok mere et rejeakvarie, end det er noget andet. Planterne de trives måske ikke alt for godt, på grund af, at de jo ikke får så meget lys. Men som sagt, så har de fået lov at bare være det, som når sådan noget får lov til at gro ud i sådan noget vildskab. Og det er nogle gange sjovt at følge med i, og så har du den her lille verden, der egentlig udvikler sig. Og så er det spændende at se på, hvor det så bærer hen. Selvfølgelig skal man stoppe det, hvis der er et eller andet galt, altså hvis ikke filteret virker eller sådan noget. Men det fungerer godt herinde. Der er ikke sådan det store at sende fingre på. Og hvad rejer angår, så er det jo... Så er det blevet sådan en... Jeg tager slet ikke tænke på, hvor mange der er. Altså det vil være... Jeg har nogle gange forsøgt at sidde og tælle dem, når de sådan er derude alle sammen. Altså nogle gange så er det helt vildt, så er det bare overtrukken. Så kommer de indenfra og ud efter. Nu har jeg lige prøvet at rense ruden lidt, og det gjorde selvfølgelig, at de trak sig væk. Men kan I forestille jer, at der per kvadratcentimeter her er... nærmest rejer overalt. Altså, de sidder hernede, og... Og det er den her kirsebær-reje. Den er egentlig let at holde, så... Men ikke nok med det, den er jo også... Altså, hernede på de her planter. Den er herover. Jeg skal have renset ruden hernede også. Men hernede i bunden, prøv at kigge engang. Der er der jo... Og lige sådan herhenne, altså... Så der er bare rejer overalt, ganske enkelt. Og det, altså det er jo noget af det letteste at have med at gøre i den her verden. Synes jeg da i hvert fald, især den her type her, den er meget, meget let at holde. Og de små unger der, som kommer fra gubierne, de lever så også indimellem heroppe. Vi kan se stjerneløvet, og ja, det er helt vildt altså. Det eneste er lidt irriterende, at jeg også har sådan noget andet mad, jeg er nødt til at... Jeg er simpelthen nødt til at tænke, at man skal have skovlet lidt op. Men det er egentlig, på tæt afstand, er det faktisk ret sjovt at sidde og kigge på det her liv, der er derinde. Altså, det er utroligt, man kan have det i sådan en lille smule vand egentlig. Så. Men jeg synes bare lige nu her, inden jeg slukker det, at jeg lige vil vise en lille hurtig video af det her stjerneløv, eller hvad søren det nu er for en art. Jeg ved ikke, det har været helt væk, men det groede om med min søn, dengang han havde akvariet, og så var der en lille smule tilbage. Og det er så i udviklelse til, ja, til alt det her. Der står nogle amazonsvære planter herinde, som jo nærmest er helt gemt ind under det her tag. Og det er vitterlige tag af... mos, stjernemos eller stjerneløv. Så om man bare kan, altså det gror fast selvfølgelig, men det gror altså også sådan nærmest bare ud i store totter. Og der er også begyndt at komme noget over på filteret herovre, kan jeg se, så det kan være, at det vil fortsætte sin vækst derovre, så på et tidspunkt så bliver jeg jo nok nødt til at og prøve at tage lidt af taget af her, og så få det sådan, der kommer lidt mere lys ned bagved også. Men lige nu kan jeg næsten ikke nænde og røre ved det, fordi det er en bolig for de her mange, mange rejer. Så.
Nu begynder de sådan at komme frem igen, kan man se. Altså, hvad er der her? Altså, i løbet af ingen tid kan jeg tælle 20-30 rejer, og så har jeg ikke engang flyttet, altså hvis man sådan flytter blikket lidt rundt her. Så ja, jeg ved virkelig ikke, hvor mange der er. Der er nogle sjove varianter herinde, fordi der har været lidt mix med nogle gule rejer, tror jeg. Men det er altså de mest de røde, der dominerer. Ganske enkelt, så helt vildt er det. Så ja, altså, jeg synes bare lige, at dem, der ikke har prøvet det her med at nogle gange så lykkes det bare helt af sig selv, og jeg har ikke gjort noget til det, men og andre gange, når man så viser sådan et stjerneløv her, så jeg har ikke noget CO2 på eller noget som helst. Og det er faktisk også et pænt stykke tid siden, jeg har gødet akvariet med ekstra gødning. Altså de får fodret, og så er det de fisk, der er, og så det er sådan set det. Så normalt vil der jo ikke være sådan et vækst, men det er jo nok i forbindelse med, at der er så mange, altså både rejer og fisk, som, altså, ja, jeg ved ikke om, det kan jo nok ikke kun være det, der giver næring til det, men altså, ja, det er bare imponerende et eller andet sted. Så. Men det bliver nok kun lige, det bliver nok ikke mere end lige det her, jeg vil vise jer. Så jeg smutter igen. Hej hej.